Der er stille her på Brovejen, efter at den gamle bro fra 1935 er lukket for motorkøretøjer på grund af renovering. Vi har valgt at besøge Galleri Henhede, som ligger her lige før broen. Goddag og velkommen til Galleri Henhede. Vi er så heldige, at Alexej Svetlov kom forbi med 28 malerier. Det var egentlig ikke planlagt, men når Alexej Svetlov kommer forbi, så retter man ind og sørger for, at der er plads til at vise hans ting. Han er jo meget eftertragtet kunstner, og vi kan faktisk ikke få fat i ham, når vi gerne vil. Så når han kommer forbi, så siger vi mange tak og sørger for at få hængt det meste op i hvert fald. Det, man kan se i udstillingen her, er ikke alle sammen, men vi har nogle i reolerne. Så hvis I kommer herud, fordi I kan lide Svetlov, så kan vi også vise jer flere end dem, I vil få at se i den her udsendelse. Mange af jer kender Alexej Svetlov. Han er jo oprindelig russer, født i Sankt Petersborg. Han som 15-årig, tror jeg, kom han på sådan en kunstskole, fordi man godt kunne se, at der var en af jer, som var dygtig. Også selvom man vidste, at det gav jo lidt problemer, fordi han er døvstum. Det er jo nærmest som om, at han alt det, han ikke kan udtrykke ved hjælp af at tale, og det, han ikke kan opleve ved, at han ikke kan høre, det får han ud i sine malerier. Og de fleste af os kender jo hans malerier, om ikke andet så ud fra for de huse, som svæver i alle mulige mystiske sammenhænge. Nu har han slået sig lidt på biler, men husene skal stadigvæk være med, også på den i midten her, fordi der er nogle genspejlinger af de der huse, som stadigvæk er oppe at svæve også. Så han slipper dem nødigt, den kære Alexej. Men det er jo en fantastisk teknik. Og jamen, jeg glemmer aldrig, han var her for lang tid tilbage med nogle malerier, og så var der kommet en lille skramme på et af malerierne. Så gik det op for mig, at han ville have noget af Kirsten, min kones maling. Så gik vi over hendes værksted, og så skal vi jo tænke på, at nu at det var maling, han ikke kendte. Så i løbet af 5 sekunder, tror jeg, så blandede han noget hvidt og noget blåt, og så puttede han penslen ned i, og så kigger han på det, så nikkede han, så gik han over, og så lavede han en enkelt strejf på det maleri der, og så kunne man ikke se det mere, og det var nøjagtigt den samme farve. Kirsten, hun var noget chokeret. Så han er dygtig. Både teknisk, men sandelig også meget, meget, meget fantasifuld. Og han er jo, som sagt, ved at være en anerkendt kunstner i Norden, og meget flittig kunstner, må man også sige. Konen fortæller, at indimellem så kan hun godt vågne om natten, og så er han der ikke. Det er fordi, så han vågnet og har fået en idé, og så skynder han sig ned og begynder at arbejde på det. Broen jo lukket af hej. Kan I mærke det på jeres omsætning? Ja, det kan vi bestemt. Desværre er det jo sådan, at forårsmånederne og sommeren og sensommeren er vores bedste måneder. Så vi græder lidt salte tårer her. Der er gjort en stor indsats af turistforeningen, og Middelfart Kommune har også bidraget på anden vis for at lave nogle tiltag, nogle brochurer og nogle skilte, som leder herud til. Nu er turistsæsonen jo ikke rigtig startet endnu, så vi kan jo håbe på, at det får en effekt. Og en eller anden form for effekt vil det jo få, når der ligger brochurer rundt omkring i hele byen, som peger ud på halvøen her. Så det skal nok komme. Men det vil jo aldrig kunne erstatte de, ja, det er ikke 12.000 biler i døgnet,
at køre herude. Herunder jo turister på sightseeing, som ikke vil køre på motorvejen. Så jo, vi kan bestemt mærke det. Det er jo helt mærkeligt at stå herude, og der er helt stille. Det er vi ikke vant til.